Okay, så er vi tilbage. Her kan du se Olle. Han grander lige lidt. Bare for at få lidt mere penge. Så han kan købe en fruit, dog. Det er bare sådan, som roller af Draken. Okay. Og det gør jeg, mand. Og det lover jeg, hvis jeg ikke gør, så subscriber jeg. Så skal I subscribe, hvis han ikke roller en dragon. Og like. Eller bare please, bare kom nu. Fordi vi prøver at få penge. Og hvis I måske liker eller subscriber, så kan vi måske give jer noget. Hvor er I? Jeg venter bare. Så ja, vi ses lige om lidt. Igen. Så slukker vi. Vi skal bare lige rolle en fruit, dog. Vi skal først rulle en fruit. Okay. Jeg kan lige vise jer en tur på Olles værelse. Her har vi... Ja. Og hans seng. Han sover på Manchester United. Tror jeg nok. Jeg er ikke sikker. Men det er så en slags Preston, som jeg virkelig... Nej. Dræbte han? Nej. Okay, prøv at se. Så quest på gorillas igen. Nej, var monkeys. Godt. Videoen er stadig i gang. Som I kan se. Okay. Der er ikke så meget tid tilbage. Det er 3 minutter max. Okay, prøv at se. Så har vi monkeys. Monkey er det 800. Det er fint nok. Ja. Hvor meget mangler du for, at du kan få din fruit, dog? Ja. Hey, Bjørn. Så er vi venner tilbage. Ja, men... Og så køber vi en fruit. Er I klar? Og vi håber, I får en af den der, som der er her på skuldrene, ikke? Nej. Jo. Okay. Yes. Bye. Nej. Nu skal I subscribe og like. Jeg står ikke noget. I kan ikke se noget. I kan ikke se noget. Subscribe og like. Den der, ja. Subscribe og like. Please, så laver vi noget mere Blackfoot. Subscribe og like. Så ses.